Jeg er sikker på, at damerne vil sætte pris på generalen. Vattersvold kommer fra en af de bedste svenske familier. Og han har studeret vægmalerier i Frankrig. Han ved utrolig meget om vægmalerier. Nej, jeg beklager naturligvis, at så store styrker nu skal indkvarteres her på Jungs Hoved. Men så snart Carl Gustav har indtaget København, så er det lad ikke mig hjælpe jer, mademoiselle. Det er ganske unødvendigt at gå rundt med hovedsmerterne. Det kan afhjælpes med det blide massage. Ja, det er muligt. Men jeg håber, obersten vil respektere, at moralen her i landet forbyder os at lade fremmede mandfolk massere vores nakkemuskler. Læs igen. Højre op. Det kan ikke allerede være generalen. Lavasov skulle først komme i morgen. De har fanget Svend Gynge. Gyngehøvdingen er taget til fange. Svend Gynge er taget til fange. Jeg lader åbenbart til at fatte min lod og have held i krigsspillet, men ikke i kærlighed. Noget galt med mig selv? I er pludselig blevet helt bleg. Ah. Jeg er åbenbart ikke den eneste, der er uheldig kærlighed, hva'? Hvis damerne vil have mig undskyldt. Det er også bedst, at det ender på denne måde.
Ja, for din egen skyld. Du skulle hellere tage at bekymre dig lidt om Obers Bare. Hvis ikke det havde været for Svend Poulsens tilfangetagelse, så havde obersten sikkert haft hænderne fulde. Jeg kender det blik hos mænd. Så mødes vi igen, Svend Gynge. Ja, verden er lille. Og dine fremtidsudsigter er jo ikke de lyseste. Tro mig, herre Oberst, jeg har været død nærmere end jeg er nu. Træd af, kammerat. Jamen, herre Oberst. Din dom er fældet, Svend Gynge. Svenske kongen har gjort en krigslov, der ikke er til at misforstå. Om en time bliver du skudt. Nå, er vi virkelig så travlt, herre Oberst? Ja. Hvorfor skal man udsætte til i morgen, hvad man kan gøre i dag? Desuden forbyder min æresfølelse mig at pine dig mere end højst nødvendigt. Ventetiden er jo det værste, siger man. Ikke hvis man hygger sig. Før fangen over til muren og bind ham. Nok. Vi samler lige det her, så er det også godt for i dag. Tror du, Svend kommer hjem igen? Selvfølgelig. Måske er de allerede i køen. Så langt? Jeg ved det ikke, Palle. Jeg er så klog som Svend, og stærk som Ib. Anne-Marie! Hvor fanden er de alle sammen henne? Jeg er lidt overalt. Gyngerne skal samles. I ved, hvad I skal gøre. Har du et sidste ønske? Et krus vand. Et krus vand? Det var originalt. Men Arvidsen. Så vil du måske ikke have, at fældpressen kommer og læser en bøn for dig. Det kan du aldrig skade. Jeg har en opgave til dig. Udvælg 6 af dine kammerater. Det skal være folk, du har tillid til. Jeg holder øjnene på ham der hele tiden. Hvis han prøver på noget, så sætter jeg bare pistolen på brystet af ham og trykker af. Forstået? Jeg vil, herr Oberst. Udvælg også nogle folk til at gå ud og grave hullet til ham. Hvis I laver det 3 alen langt, så er der rigtig plads til fødderne. 3 alen, jeg vil have, Oberst. I må hellere skynde jer, inden det bliver så mørkt, I ikke kan ramme. Nej. Lyset er ikke noget problem. Bare bind en lygte på hovedet af ham, så er I noget at sigte efter. Hvis du slipper ud af det her, Svend Gynge, så er du den snedigste kald i Danmark. Så er det nu. Vi må gøre noget. Vi kan ikke bare se til, men det er det helt rigtige tidspunkt. Obers Bare er optaget af Svend Poulsens tilfangetagelse. Og det må vi udnytte. Jamen, kom nu. Jeg har pakket en kuffert til dig. Og en karret holdende parat ved Sydtårnet. Jeg skal ingen steder. Det er så sandt, som det er sagt. Jeg beklager, men jeg må sætte damerne under opsyn. Jeg forsikrer, det er kun midlertidigt. Vagt! Så snart Svend Gynge er skudt, er I fri igen. Ingen forlader stedet her, før jeg siger til. Jeg har kun 2 hænder, så brug dem! Vi skynder os.
Hvis Ibs plan skal lykkes. Ja, så de andre kan nå at se bunden i tide. Nu er det sidste halmstrå. Nu kan vi kun bede til Gud, om de ser det. Det har vi inde ved muren, præst. Så nær ved hundehuset. Jamen, bare rolig, hunden den er ude. Min søn, jeg er kommet her for at forberede dig til at møde din skabler. Når man går sin død i møde, så trænger man til religionens trøst. Det er sandt nok, præst. Men gør man ikke også det, mens man lever? En skvært halm. Jeg beklager, streng herre. Det er det sidste, jeg havde. Det var det, vi skulle have brugt i dynerne til vinter. Hvad er det der? Er vi inde? Det er mine to brødre, streng herre. Jeg tænkte, at de måske kunne bruge et par hjælpende hænder for at opveje mit lille læs. Ved hans brødre, hvordan man binder et robbernsknop? Det gør de. Så se at komme i gang. Slap svanse. Hvor er de to nye hen? Hvad hedder du, min ven? Valde. Valde, du bliver nok nødt til at holde det for mig. Tak, Valde. Du skulle holde din mund. Jeg har vel lov til at sige mit fadervor. Det kan jeg selvfølgelig ikke nægte dig. Du får brug for det. Fadervor, du som er i himlen, hellige vort i dit navn, kom i dit rige. Ske din vilje. I er nødt til at lave noget forvirring. Hvor Jens? Nede i kælderen. Og giv os i dag vort daglige brød. Sig til ham, at man skal trævle noget af lunden op på sin pistol og gnide den med krudt. Og forlad os vores skyld,
som også vi forlader vores skyldnere. Og så stik den ind i løbet og fyr den af ind i barakkerne og skynde sig tilbage hertil. Og fri os fra det onde. Til dit er riget, magten og æren i al evighed. Det er det længste fader, hvor jeg nogensinde har hørt. Det virker måske længere på dansk end på svensk. Det er meget muligt. Men nu vil jeg ikke høre en lyd mere. Forstået? Amen. Nu falder klokken snart i slag for dig, Svend Gynge. Find ud af, hvor den røg kommer fra. Og bemand alle poster. Jeg vælger, oberst. Og i djævlen skinner beneren, hvad? Han skal den onde lynende kuppes. Der mangler stadig et minut. Hvad ventede du på? Rolig. Jeg har beregnet det hele. Beregnet? Han havde fingeren på aftrækkeren. Jeg troede, jeg skulle dø. Du skal endelig ikke sige tak. Jeg har bundet 44 op og slå. Her. Så, jeg så kommer afsted. Det er ikke den vej. Thank you.
ses i København. Vores tid kommet. Ja, lad os håbe det, Bol. Og han ikke slipper fra os.